Mellem Næstved og Karrebæks Minde ligger campingpladsen De Hvide Svaner, som vi aflagde et besøg en torsdag aften. Rasmus Nør vil nemlig kigge forbi og fortælle om hans projekt Danmark Dejligst, som han har været rundt i landet med siden 2012, i samarbejde med blandt andet Gustav Hansen, måske bedre kendt som Goss Hansen. Men hvad sker der? Der virker tomt og forladt. Campingvogne er der nok af, men der er ingen beboere i dem. Selv Weberen står iskold hen, lige efter spistid. Ikke en sjæl, der nyder udsigten over Karrebæk Fjord. Selv vandhanen er knastør. Og svømmepølen, den står ubrugt hen. Det samme med legepladsen. Men uglen har fået øje på noget, der måske er værd at undersøge. Og her, uden for Svanestuen, finder vi en masse glade campister. Ja. Sabina, kan du sige noget til manden? Nå. Det kunne du ikke. Sabina havde ikke så meget at fortælle, men til gengæld vil Butterflies underholde i aften. Vi var 49 eller cirka 9, og der var i Korea. Skinnet jo landia, og det har vi omkring. Og der var kvind i Korea. Hun skriver en paket til sæt, så flydende vores bitet. Ind i hånd for Jutlandia, kommer som kalde til Sverige. Hjemme er jæger, min ven var jeg, og syg af den i ven. For hey, hey, hey. Når der er en skal vise sig, der griner de forbi på de røde kors i bælskiver. Aldrig man indser mig, har vildt at se, når de falder på stribe. Kanonen med spiller den violin. Soldat, synge på melodi. Vi synger det. Eho, og Jutlandia, hun kommer som kaldet til slæb. Hjemme er jævn, hjemme for jer, og sydlanden hjemme for hævn. Vi tager lille solo. Og sømanden i vind fra hæl. Hey ho,
vil jeg godt have lov til med al den stolthed, jeg kan have i mit sommervarme bryst, at præsentere en af mine dejlige venner, Gustav, som jeg også arbejder sammen med. Det er faktisk Gustav, der knokler for, at Danmark dejligt skal komme op og stå. Så lad os vende ikke en hånd til prinsesse. Det er utroligt, nu har jeg kendt Rasmus i 23 år, og jeg har tjekket og bedt, om jeg ikke kunne komme op på scenen. Han lader mig ikke, fordi jeg er ikke særlig god til at synge. Men jeg lader ham om synge og guitar og hvad det nu ellers er. Men vi har som sagt kendt hinanden i mange år, og nu er vi sammen om endnu et skørt projekt, nemlig Danmark Dejligst. Og nu er vi på De Hvide Svaner i Karbæks Minde, og vi kommer den 1. juli og holder en fantastisk fest. Vi har nogle fantastiske ildsjæle, som hjælper os. Louis og Heidi og Birgitte og alle mulige andre foreninger og skoler. Og det er simpelthen en gratis havefest, hvor der er plads til alle. Børnefamilier, masser af god musik, masser af leg og forhåbentlig masser af godt børn. Jamen, vi håber, I alle sammen har lyst til at kigge forbi. Vi har en lille flyer, og for at give en smag på musikken, så vil jeg lynhurtigt fjerne mig selv fra mikrofonen og give den tilbage til Rasmus Nørre. Tak. Sæt hatten på skru og se om ikke det går. Hvis du lader det gå, så længe at byen er bænke, og vi har venner at skænke for. Og vi har råd til hjembejer, så lad dem se præcis lige hvad de ved i os. Holder sammen på havnen, så sømmen kan sidde og tælle svaler. Høre havet viske gamle hemmeligheder om storme og skydyr, der blæser væk og bliver til regn. Så syng som sømænd, skuden går ned. Hold af brødsyn regne, for alle hans du har med. Så længe byen og bænke, og vi har venner at skænke for. Jeg har til henvejer, så lad dem se præcis lige hvad de ved i os, der holder sammen på havnen, så sømmen kan sidde og tælle svaler. Lad dem lyn over tagene i København, og lad din
danse rundt midt i det til sidste dåbe og åndedag. Så sømænd kan sidde til svaler og høre havet viske gamle hemmeligheder. Jeg tror, at Gustav fik sagt det, at det er jo en gratis havefest. Det, vi tror på, at man kan finansiere en havefest ved at sælge mad og drikke, hvis folk hjælper til med at rejse telt og rydde lidt op og sælge en bajer og sådan noget. Så det er det, vi prøver, så at alle og enhver kan komme. Budget 0 kroner. Det synes vi, at musik er en god ting at bruge til. Så kan man glemme alt det, man måske er uenig om for en stund, og finde sammen om noget, der er hyggeligt. Så kære Karpæk, vi håber, I tager imod det. Og hvis I har lyst til at knokle, så skal I bare til Halleluja. Der er masser af plads i barne. Ja. Jamen, så vil jeg godt spille en faktisk en vintersang, bare for at tage husen på jer. Og så sige tak for jeres ører, og jeg håber, vi ses til havefest den første. Er det ikke den første? Ja. Og tag nu godt imod flyerspigerne. De er nogle varme typer, og de er rigtig sunde. Så. Det er mørkt, når vi står op, og godt, når vi er på job, og mens vi handler ind, så bliver det mørkt igen. Jeg vågede nok. Nu sparer jeg sko op og køber mig en bike. Og så tager jeg på træk i solen. Hvis jeg tager væk, tager du så med, så får vi sol og kærlighed. Billig vin og mad fra bord. Jeg kommer hjem, når vinteren er gået. Dig og mig til sommer i Europa. Dig og mig. Så tager vi til Prag og kysser på Moldau, og følger vejene til Rom, og danser rundt i Colosseum med tusind lys på, smiler over glas, som vi skåler i Alsace, og får det nice i Nice, og spiser pindelis på månen. Hvis jeg tager væk, tager du så med, så får vi sol og kærlighed og billig vin og mad fra bord. Kommer hjem, når vinteren er gået. Dig og mig til sommer i Europa. Dig og mig. Vores vej og væk fra sludderhegn til Indien og omegn, og mærk mig tegne solen, så er du rød mig under kjolen. Er der en skrab og græs, hurtigst til madras på broen.
tager dig væk. Tag du så meget, så får vi sol og kærlighed. Billig vin har mig fra vores og gør mig hjem, når vinteren er god. Hvis jeg tager væk, tag du så meget, så får vi sol og kærlighed. Og billig vin har mig fra vores og gør mig hjem, når vinteren er god. Det er tredje gang, jeg er i Carbæks Minde, og det er jo et fantastisk sted, og jeg vil faktisk sige, at jeg har fået en ny veninde, og så kunne det være, at I vil hjælpe mig lidt, fordi at hun hedder Amalie, og hun har fødselsdag, og hun fylder 8 år. Og hun kommer her. Og så ved jeg ikke, hvad man gør i Carbæks Minde, men man kunne råbe nogle hurra, eller man kunne synge en sang. Men jeg tænkte, skal vi... Hvordan... Fødselsdag! Og jeg synger bare... Hurra, hurra, hun sikrer sig en gave, for som hun har lyst til sig i år, med dejlig chokolade og kage. Så er vi klar igen, oven på en god bøf. Og nu skal der jo være her noget i den første, så vi kan jo lige tage armen op, så kan vi nemlig køre en Volvo B18 ud til arrangementet den 1. juli. Så vi tager en med Roger over, som handler om den gode, gamle Volvo B18. Velkommen tilbage til vores lille afdeling. Vi snart er en kæs. Du var fire, jeg var syv. Havde meget, der skulle. To lille tur i dig. Det var den værste plads. For se, hvad du egentlig kunne. Vi gælde fulde gas. Hun er min mål, og vi er den. 210 to sidste spejlet. Og den 10-3 år bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min mål, og vi er den. Gud, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. Tog ture ud på Saxestrand, vi kørte lange vej. Og hvor vi rullede hjem igen, vi slog os fuldt forbi. Åh,
tanken ud på Carpingvej i Fyn på Barbundens Tjæl. Hvor er vi godt, hvor vi er det? 210, 2 sin spejle og det titre om bag i 160 kilometer. Hvor er vi i vej? Vi godt, hvor vi er det? Jeg elsker dig. Yeah.